Er du okay? Ja, det er fint nok. Hver enkelt barn har hver deres problem, de kæmper med. Så vi bliver nødt til at møde hver enkelt barn på deres niveau. Hvis vi ikke gør det, jamen, så bliver det ikke en sjov camp for nogen af os. Så det er simpelthen med at huske, at vi har med en masse dejlige børn at gøre, der har brug for, at vi tager hånd om dem på hver deres måde. Campen afholdes i det maritime ungdomshus på Amager, og der laves både aktiviteter på land og i vand. Det har været rigtig griner. Altså, jeg kan rigtig godt lide at svømme, og så fanger vi krabber. Det synes jeg også var virkelig griner. Vi havde også været ved noget, som var ret så sjovt, og noget sanselugteleg. Sådan der. Så går vi sammen over, og skal I bare se. Ja, skal du ned i den? Der er 2 poser. Du skal finde den i vandet. Kan du lide det? Man får brændt krudt af, og man møder gamle venner. Og så er det også at svømme og lære nogle nye ting, som man ikke kender. Vi er jo et hold i den her uge i uge 31 på 8 instruktører, og har ikke sådan nogle børn decideret på hver, at du tager det af dem, og du tager det af dem. Vi er meget flydende, fordi det er også sådan, børnene bedst kan lide at blive håndteret, at vi ikke sådan er på dem hele tiden. Campens succes afhænger helt af, om der er et godt samarbejde mellem trænerne og børnene. Og så puster vi det ud igen. Vi roser rigtig meget og får rigtig meget anerkendelse ind. Det var virkelig godt. De motiverer en til at gøre noget, uden at blive ked af det og tænke, jeg kan ikke det her. Det er altid vigtigt, at vi har virkelig meget tålmodighed med i vores bagage, når vi kommer. Fordi hvis børnene også er trætte, så hvis trænerne også er trætte, så lige pludselig så clincher det bare. Så det er lidt mere fokuseret på at være, og ikke at børnene skal skifte sig, men at trænerne skal noget i stedet for. Her kommer et eksempel på, at det er trænerne, der må ændre strategi, så det passer til børnene. Stjerneløbet i dag skulle have været en konkurrence, men der er rigtig mange af børnene på campen i år, som ikke har brug for, at det er en konkurrence, fordi de simpelthen får en dårlig oplevelse med det. Så det har vi valgt at bare lave til individuelle hold, der arbejder i grupper. Det giver mig utrolig glæde at arbejde med børn, som giver så meget tilbage. De bliver så glade, når de har fået en succesoplevelse. Ugen afsluttes med, at hvert barn får 3 positive ord, der beskriver, hvordan trænerne har oplevet ugen med dem.